Jeg får lige at vide, at David faktisk ikke hedder David, men han hedder Daniel. Og det er 1. april, så vi skulle lige se, om I var vågne. Kongens Hus Bokseklub i det blå ringhjørne, Thor Nordal. Og vi holder 10 minutters pause efter denne kamp. Første omgang. Sådan der, Thor. Vi er mål, mand! Sådan der, Thor. Kom nu! Tag dyb med, Thor. Sådan der, Thor, væk! Godt det der, Thor. Han bokser mere rigtigt. Han bokser meget rigtigt. Sådan der, Thor. Fordi grunden til, at han har vundet i sidste, fordi han bokser så rent. Det er fordi i CK, der bokser det mere sådan råd. Og så fordi at i Kongens Hus er det bedre. Thor, rundt om! Sådan der, Thor. Thor, bliv ved med det der. Det er godt, kom rundt om. Sådan der, Thor, bliv ved med dyb. Sådan der, Thor. Sådan der. Og så ud til siden. Thor, 1,5 minut igen. Kan du se tid? Vi ved, Thor. Han tager tid. Thor, kom væk derfra. Hey, dommer. Thor, bare ud til siden. Høj fast, Thor, kom så. Thor, tag det dybt med. 1, 2, 3, Thor. Thor, højt dyb. Sådan der. Det er godt, det der, Thor. Fuck, han er syg der. Kom lige ved. Hey. Dommer. Thor, husk fokus. Det er ikke brydning. Dyb med. Hold op, Thor, væk. Thor, kom. Så kom Thor over ham. Halv minut igen, Thor. Kom så. Dommer, han holder jo. Kom, Thor. 1, 2, 3. Kom så. Sådan igen. Sådan der. Pis godt igen med det der, Thor. 3 stykker. Så kontra, når han kommer der. 10 sekunder igen, Thor. Kom så, Thor. Sådan der, bare. Godt det der, Thor. Han fører, Thor. Jamen, det er stadigvæk et sludder til dig. Så er der lige pause. Så er der lige pause. What's up, dudes? Oh, that's good, yo. Tror du ikke, som var godt? Magnus. Pause, mand. Kom så, dudes. Altså, ved det godt, dudes, ikke? Rigtig sejt, dudes. Nå. Ringen fri. Stik.
så Thor. Anden omgang. Hele tiden, og så væk her. Op til Thor! Kom nu! Op til Thor! Tag midten, Thor. Ja, ja, det er godt, det er godt, det er godt. Husk paraderen! Paraderen! Tag dyb med, Thor. Paraderen på Thor! Tusind tak. Åh, så det var det. Paraderen, Thor! Nej, der er godt. Thor, væk fra. Thor, højre rundt. Kom, han er træt, Thor. Op, Thor! Dybe med! 1, 2, 3, Thor. Kom så. Helt godt, og så væk. Paraderen, Thor! Thor, kom ud. Sådan der. Række med venstre. Hold ham væk. Sådan! Rundt om, rundt om! Thor, hold ham på afstand. Thor, Kom nu, Thor! Og rundt om ham! kom så, Thor. Hold ham på afstand. Så arbejde, Thor! Sådan! Jamen, han skubber! Godt set, kampleder! Sådan, Thor! Thor, hold ham på afstand. Rundt om! Sådan der. Ræk med venstre. Hele tiden hold ham væk. Rundt om! Venstre. Rundt om! Op med paraderen, Thor! Op med paraderen! Sådan! Rundt om! Kom nu, Thor! Krop med, sådan! Nej, det er sådan et... Det er en af verdens største boksselskaber. Det er fordi, de er sådan sure. Det er Sauerland. Det er en dansk sure, ja. Kom lige ved, Thor. Lige det sidste sekund. Rundt om! Sådan, rundt om! Sådan! Rundt om! Hvad så? Rundt om ham! Rundt om ham. Thor, bliv ved. 10 sekunder, Thor. Se. Så er der pause. Og der er pause sgu her. Så er der pause her. I dag skal vi lære, hvordan man laver pause. What's up, dudes? Du ser med her i dag i Boxcup i Holbæk. I Tusehatten. Nå. Ringen fri. Kom så, Thor, i sidste omgang. Tredje og sidste omgang. Rundt om afstand på Thor! Rundt om! Rundt om! Afstand og rundt om Thor! Kør den sikkert hjem, Thor. Lad være med at satse noget.
Boks nu pænt. Afstand! Rundt om! Boks nu pænt, Thor. Kom nu, Thor! Lige stød. Sådan! Ja, kom igen. Afstand på! Sådan! Rundt om! Rundt om! Rundt om, Thor! Højre rundt, Thor. Kom væk fra højre. Kom igen, Thor. Nu væk, Thor. Venstre. Den første venstre! Tag dyb væk. Så har den andens Rundt om! boksesko. Afstand! Rundt om! Rundt om! Højre om! Kom nu! Kom nu væk fra en klar. Det var de rigtig øde. Hold hovedet koldt, Thor. Kør den nu sikkert hjem. Lad være med at Så satse hold på. om på afstand nu, Thor! Kør den nu sikkert hjem. Sådan! Rundt om! Rundt om! Kom så, Thor. Sådan! Og så rundt om! Og man kommer ind. Ja, sådan! Og så sætter hun lige løb på ham. Rundt om, Thor! Bliv ved med det. Sådan! Ja, kom igen. Sådan! Bliv ved! Og rundt om ham! Rundt om ham! Rundt om! Thor, halvvejs. Og rundt om! Sådan! Thor, dyb ind. Ja, det er godt set. Giver du ham? Thor, det kommer rørende! Rundt om ham! Rundt om ham! Thor, slå ham der. Kom nu, Thor! Rundt! Rundt om ham! Væk, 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 væk! Thor, lad den ned igen. Slå, slå, Thor! Thor, bliv så ved. Kom nu, Thor! Sådan! Rundt om og slå! Rundt om! Væk, Thor. Væk dig nu, væk. Danse, danse. Danse, du væk. Bliv ved, Thor! Op med paraderne! Kom nu, Væk. Thor! Det sidste! Kør den nu hjem, Thor. Danse bare væk. Ikke sat dig. Kom nu, Thor! Kom så, Thor. Kom nu, Thor! Parade! Flyt dig! Væk, Thor. Parade! Thor, du skal ud og styre kampen. 10 sekunder igen. Kom nu. Fik en kold de sidste 1 minut. Det bliver meget spændende. Ja, og vinderen på point i denne semifinalekamp i U19 letvægt. I det blå ringhjørne, der kommer til Thor Norddahl med pointene 28 mod 19. Yes!